Hej og velkommen til. I dag har jeg tænkt mig at vise jer, hvordan man vender falden på en låskasse, sådan så den passer til ens dør. Det første man gør, det er, at man skruer de 2 skruer ud, som sidder på siden af låskassen. Det er en god idé lige at holde en finger på bagsiden af den, da den godt kan dreje rundt, og derfor gør det lidt mere besværligt. Når man har skruet skruerne ud, så er det ellers bare, at man løfter beslaget op, og så lige drejer falden en halv omgang rundt, og sætter beslaget på igen. Derefter kan man skrue skruerne i igen, og så er den ellers klar til at blive monteret i døren. Efter I har skruet skruerne i igen i låskassen, så har I nu vendt falden på en låskasse. Det næste I så gør, det er, at I placerer låskassen ind i døren, og skruer egentlig bare skruen i toppen og i bunden i, og så er I færdige.